Hvis vi starter med resultatet 3-0. Du så ikke ud til at være helt tilfreds, hvis man skulle bedømme på dit udseende derinde. Nej, jeg synes, vi dummer os sgu lidt i anden halvleg. De får 2 lidt for lette mål. Man er lidt skuffet, når man taber 3-0, men samtidig skal man ikke glemme, hvem det var, vi stod overfor. De straffer os prompte, når de har nogle chancer. Og ja, vi kan ikke forvente at give nogle chancer væk, og så at de ikke scorer. Vi havde også vores chancer, men end skulle den ikke for os, desværre. Jeg vil så også sige, at vi gør sgu vores bedste. Vi kæmper røven ud af bukserne, og jeg synes også, at vi til tider spiller godt med den, så jeg synes egentlig, at vi gør den. Vi spiller en okay kamp. Det var som om, der kom et lille knæk først efter 1-0, og så en ordentlig mavepust efter 2-0. Slog det fuldstændig ud? Nej, altså jeg synes ikke, det slår os fuldstændig ud. Det er klart, at de får lidt mere ro på deres spil, når de får de mål. Men jeg synes, vi fortsætter. Vi prøver stadigvæk at spille med dem. Prøver stadigvæk at skabe noget. Så jeg synes ikke, det slår os fuldstændig ud, at de scorer. Der var en situation nede i jeres eget felt, hvor Bichamp er nede og ligge. Jeg ved, du har snakket om det 100 gange før. Hvad er det, der sker derinde? Jamen, de tager et hjørnespark og stopper lidt op. Ser, at Michael ligger inde i feltet. Alligevel vælger Ronaldo at fortsætte og sparke på mål, og det synes jeg bare var lidt usportsligt af ham. Du var cirka et kvart sekund om at nå over til ham. Hvad sagde du til ham? Ja, der fik jeg sgu sprinte igennem. Nej, jeg synes bare, når han først stopper op en gang, at så kunne han også godt have stoppet op og ventet. De ville jo få bolden igen alligevel. Og det... Jeg var lidt gal, og der var mange følelser der. Adrenalinen kørte, og ja, så synes jeg lige, han skulle have min mening. Og netop din mening om Ronaldo, han bliver kaldt verdens bedste fodboldspiller. Du har spillet over for ham det meste kamp i dag. Er han verdens bedste fodboldspiller? Jeg tror, hvis man spørger Ronaldo, så han spiller bedre kampe end i dag. Det synes jeg så også er vores fortjeneste. Jeg synes, vi lukker deres utrolig hurtige spillere godt af. Men man kan godt mærke, at der er krummer i den dreng der. Hvis vi ser lidt ud i fremtiden, I skal nok komme til at kæmpe med Celtic, og de taber også 1-0 i dag. Hvad er det, der skal laves om, for at I kan få nogle flere point, og måske få den tredje plads, og måske en anden plads? Ja, men altså, jeg ved ikke, hvor mange point folk de forventer, at vi skal få i den her pulje. Jeg håber ikke, folk forventer, at vi skal have 7, 8, 9 point i den her pulje, for det er 3 klassehold, vi er oppe imod. Men forhåbentlig kan vi spille en slags finale hjemme mod Celtic om den tredje plads der. Og så, hvis de fortsætter med at tabe, og vi heller ikke får så mange point, så bliver det jo den finale herhjemme om den tredje plads. Så det håber vi lidt på kan ske.